Live-udsendelsen starter om 5 minutter. Så god fornøjelse til jer alle. Tak. Hej og velkommen til Hyggehjørnet her på Smil til Aarhus. Din værter i dag er Jakob Aakjær Bang. Og i dag vil jeg tale lidt om den vej, der ligger nærheden af os. Nemlig Viborgvej, hvor også Netto ligger på. Den er i gang med en forskønnelse og en fornyelse. De udvider den med 2 spor mere. Det vil sige, at der er i forvejen 2 spor, og så udvider de med 2 spor mere. Det vil sige, at dem bliver til 4 spors vej. Og der har jeg været ud og lave en optagelse, hvor det viser vejarbejde derude, og hvordan det ser ud lige nu, pt. Og det er et stort projekt, og et indviklet projekt. Det er noget, der tager noget tid. Så Viborgvej er en 2-sporet motortrafikvej, der går fra Tilst ved Aarhus til og lige øst for Sabro. Den er en del af primære rute 26, der går imellem Aarhus, Viborg, Skive, Tisted, Hanstholm. Og den blev så udvidet fra 2 spor til 4 spor mellem Sommervej og Tils Vestervej. Udvidelsen af Viborgvej forløber i 4 faser. Undskyld. Ja, jeg fik en tus i halsen. Og jeg har lavet en video derude fra, og den får I her. Jeg håber, I kunne lide, hvad I så på videoen. Der kunne man se, at de var i gang. Jeg vil sige, at det er et godt projekt. Det bliver spændende at se, når det står færdigt. Så det gad jeg mig til. Lige nu der er der råd, og man kan ikke rigtig køre cykelstien eller bruge cykelstien så meget, fordi de er i gang med at grave op og sådan noget. Så, men det bliver vel godt, når det er færdigt. Husk at dele og like, hvis I kan lide det, I så. Og følg os på YouTube og Facebook, Instagram og Snapchat.
Smil til vores. Giver dig et smil i din hverdag. Men tak fordi I så med. Hej. Tak fordi I så med. Husk at del og like videoen, hvis I kunne lide det I så. Og del også vores Facebook-side Smil TV Aarhus. Og synes godt om og følg os til både venner og bekendte og familie. Del endelig og like.